Hej. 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 Vi er halvdelen af UHA, Ja. og vi skal lige fortælle jer, De andre kunne ikke være her i dag. Vi skal lige fortælle jer lidt om, hvad der går og sker med UHA lige nu. Vi tænkte, at i stedet for bare at skrive, hvad vi går og laver, så kunne vi jo lave en lille video, som I kunne kigge på. Så Patrick har en liste klar. Ja, vi er jo fuld gang jo her. Jeg har sådan en lille liste her, vi lige kan læse op fra. Sådan der. Der står ikke noget på. Det er en rulletoilet. Det er en rulletoilet. Det er fjollet. Det er fjol og gak og løjer, det er UHA. Det vi har gang i, det er blandt andet, at vi skal i gang med at lave et fotoshoot nu her. Vi skal have taget billeder snart til hjemmesiden og til til reklame. Reklame sådan til privatbrug også. Ja, privatbrug. Vi skal til tage de små unge piger ude i. Vi skal have taget nogle billeder med en pige, der hedder Line Nikolajsen over fra Sød pige. Rigtig sød pige. Ja. Som vi skal tage nogle billeder med. Ja. Og det bliver noget, jeg kan sige nogle stikord. Det bliver noget med noget, vi snakker om, det skal være noget med noget klovnenæser og... Det bliver noget med noget familieportræt. Ja. Det bliver noget med noget gak og løjer. Gak og løjer. Jetfly. Ja. Har vi i gang i. Ja, vi har noget med en levende tiger, sulten tiger måske. Det bliver skide godt i hvert fald. Så har vi gang i noget visitkort, vi skal lave. Ja. Også. Er det ikke rigtigt, Patrick? Jo, vi har haft gang i nogle visitkort, som gerne skulle være færdige inden for de næste par uger, så vi kan gå og... Ja, i hvert fald inden for det næste måneds tid. Et sted mellem 2 minutter og 40 år. De bliver i hvert fald også færdige snart, og så skal vi have... Vi skal have... Jo, så har vi jo så her efter sommerferien, at vi er blevet tilbudt at komme ud på et slot. Et vaskeægte slot, eventyrslot. Ja, eventyr. Det er Askepot. I Sønderjylland. Nede i Sønderjylland, ja, hvor at vi simpelthen er der en hel weekend og skriver materiale og optræder for de lokale. Ja. Dernede. Så og det glæder vi os også rigtig meget til. Så har vi gang i noget. Ja, vi skal jo have lavet noget snart, og vi har jo skrevet en sketch. Vi har skrevet en ny sketch. Vi kan sige, vi vil ikke afsløre det hele, men vi kan sige noget med 2 fulde mennesker. Og noget med nogle tabuer. Så kan der vist heller ikke siges mere om det. Nej, men det bliver sjovt. Og ellers så, I skal holde øje med vores YouTube og vores blog. I løbet af næste måned. Vi har fået skrevet en 4-5 idéer ned til nogle rigtig fede videoer, vi skal have lavet. Bum bum. Bum bum. Sådan ligger landet. Så har vi jo også sådan, hvis vi skulle sige lidt reklame uden for UHA, vi har jo, vi er i gang med at skrive et stykke, som indeholder nogle af medlemmerne for UHA, som vi måske skal i gang med her til efter sommerferien også, til at gå i gang med det. Så kan vi selv have skrevet det. Det kunne vi også reklamere lidt for. Det kan man sige. Det var måske lidt det, vi har for denne gang. Ja, altså jeg kan også fortælle, at vi er nede ved Palle lige nu. Det er vi kan sidde i. Vi sidder med lidt en god kop kaffe. En god kop kaffe. Så blev det lidt. Og lidt lune tæpper. Ja. Det er ikke tæpper. Nej. Og vi har Søren med. Ja, vi har taget Søren med her. Det er det 3. medlem af UHA. og det er den tyndeste. Han har en BMI, der er mindre end en 10-årig pige med anoreksi. Og er bygget af ler.